Yes. Emnet er fyrindelys. Og i dag, der vil jeg starte med at vise, hvad det kan. Og så vil vi snakke om matematikken bagefter. Så jeg kommer lige susende med noget, der ser sådan her ud. Og I skal ikke kigge ret meget på alt det, der står rundt omkring. I skal bare kigge på, på grafen. Okay. Hvad ligner det? En sinuskurve. Det er en sinus, ja. Det er en, det er en rigtig fin sinuskurve. Den går fra minus pi til pi. Det kan man ikke helt se, men man kan måske nok godt sådan fornemme med. 2 og så lidt hen over 3. Så fra minus pi til pi. Nu har jeg tænkt mig at ændre lidt på den. Det var ikke dig. Det skete der ikke noget ved. Jeg ændrede det her tal op til et total. Og så skete der absolut ingenting med kurven, vel? Nej, det må jeg godt lige bide mærke i. Det snakker vi om senere, hvorfor det gjorde det. Nu ændrer jeg det til et tretal. Wow. Så ser den pludselig sådan der ud. Det ligner en hjørnetal. Ja. Ja. Nu ændrer jeg den her op til 4. Hvad tror I så, der sker? Så får den sådan 4. Flere buer. Ingenting. Nu ændrer jeg den til 5. Så sker der noget. Vi kan ikke gøre nu, så er det træls. Ah, flere buer. Okay, nu gider jeg ikke lave 6 fælles, så nu laver jeg 7. 7, så får jeg den 7 ting. Den skal tænke. Ja, det er for hårdt arbejde. Hvis nu jeg bliver ved med det her, hvad tror jeg så, der sker? Det er bare sådan. Ja. Til sidst så vil det nærme sig den her, jeg lige skriver på her. Og nu sætter jeg lige tallet op her til et eller andet. Jeg tror, den sådan kan klare op i nogle af 50'erne, så lad os lave den til 49. Skal den lige have lov at tænke på det? Så kan vi lige drikke noget sodavand imens. Mm. Der er meget, der skal regnes ud lige nu. Jeg håber, den kan. Jeg synes, jeg har gjort det for 50 før. Nu fik jeg lagt 50 på. Den er ikke sådan blevet helt glat. Der er stadigvæk sådan lidt ripler. Og egentlig lige nu er det så kun computerkraften, der gør det, ikke? Fordi hvis nu jeg skal sætte tallet endnu højere op, så kommer det til at tage endnu længere tid for matkæder at regne det ud. I princippet så kunne jeg gøre det, at jeg lod m gå mod uendelig. Og hvis m går mod uendelig, så vil der simpelthen ske det, at så vil min røde kurve, den vil blive til en blå kurve. Det jeg egentlig har lavet her, det er invers Fourieranalyse. Jeg har nemlig taget en hel masse sinuser, viste sig at være alle dem her, for jeg fik kun alle de ulige numre. Alle de lige numre, de ville have været cosinusser. Og eftersom at cosinus, den jo ser symmetrisk, den vil se sådan her ud, ikke, hvis jeg tegner en cosinus. Og så er det rimelig klart, at den ville bare ødelægge hele billedet, hvis jeg lagde noget cosinus ind over, ikke? Så ville den ikke nærme sig den her figur, jeg har her. Det Fourieranalyse er, det er at gøre det modsatte. Det er at starte med den firkantede, eller et hvilket som helst andet periodisk signal, og så sige, okay, hvad er det for en sum af sinuser og cosinuser, som den her kan skrives ved hjælp af? Så påstanden er faktisk, at alle periodiske funktioner kan skrives som en sum af en uendelig række af sinusled og cosinusled. Hvor hver eneste sinusled og cosinusled har forskellig amplitude og forskellig frekvens.
Det var det, de havde, alle dem her, ikke? De blev dem, jeg lagde til. De blev først fra frekvensen. Perioden var stor, så var frekvensen lille. Og amplituden var stor, og så stiger frekvensen. Og amplituden, den bliver mindre og mindre og mindre, ikke? Så jo højere mit tal deroppe blev, jo mindre og mindre bliver de der ekstra led, jeg ligger til. Ikke? Så det at tage sådan et signal, det kunne være et musiksignal. Det kunne være, I kemi lige begyndte på NMR, ikke? Synes jo. Jeg så i jeres lektier, at I skulle læse H1 NMR til næste gang. I H1 NMR, der er der nogle elektroner, der står og svinger, som giver anledning til et signal, der faktisk ser lidt ud som det, der ligger deroppe. Det der signal ville man også kunne lave fyranalyse af, og så kan man faktisk finde ud af, hvad det er for nogle frekvenser, den står og svinger med, og dermed hvad det er for et stof. Så det at lave NMR-analyse involverer, at man optager sådan et signal af en hel masse svingninger, og dem kan man så skille ad og finde ud af, hvad for nogle frekvenser har de egentlig. Og det kan man så spore tilbage til, hvad stoffet så lavet af, hvad er det for nogle H'er, der sidder rundt omkring i det her molekyl, jeg er ved at analysere. Så der er sådan to meget oplagte SRP-emner her. Det ene er at skrive noget om lyd. For eksempel gå over og lave målinger i vores nye musikhus, og finde ud af, hvilken betydning har alt det der hang på væggene, for jer, der bare har været derovre. Så hænger der plader på væggene, man sådan kan stille på, så man kan ændre på akustikken. Og så kan man simpelthen måle, hvad betyder det egentlig for klangen i lokalet, hvad betyder det for antallet af overtoner, hvor meget resonans der bliver i lokalet, at man stiller på de der på væggene. Og der kan man så simpelthen måle et lydsignal derovre, spille en, A på en guitar, kan man det? Vi spiller A på en guitar. Kan man godt? Ja, så spiller A på en guitar. Og så kunne vi optage lyden. Og så kunne vi så finde ud af, hvad er det så, der bliver kastet tilbage af væggene, afhængig af, hvordan de der plader de står. Og det kunne vi så analysere lyden ved hjælp af føreanalyse, og finde ud af, hvad for nogle overtoner kommer der, hvad for nogle resonansfrekvenser er der. Så det kunne man for eksempel bruge det til. Og så kunne man også bruge det til at skrive i kemi om NMR, og så beskrive matematikdelen af den analysedel, der er af sådan et NMR-spektrum, når man har optaget det. Fordi det vil også indeholde Fourier-analyse. Ja, godt. Så skal vi sådan set bare slukke for den her nu, og så skal vi til at snakke om alle de der former, der så stod oppe i starten, som jo så er dem, der har fremtrullet kurven, og det er så dem, der er Fourier-analysen. Det gør vi så nu. Dagens emne er altså Fourier-analyse. Det første, vi lige vil snakke om, det er, vi starter altid et helt andet sted, når vi skal lave noget, det er meget sjovt. Vi vil starte med at snakke om funktioner, lige og ulige funktioner. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg skriver ulige først, det gør jeg bare. Jeg har sådan en præference for sinus frem for cosinus. Men ulige og lige funktioner, og nu havde jeg lige taget en rød i hånden, fordi jeg ville lave den der rød. Godt, vi starter med en ulige. Og lige. Det er fordi, jeg laver en rød lige om lidt. Det kunne for eksempel være en sinus, som ville se sådan cirka sådan der ud. Og hvis vi har x der, så vil vi have minus x herovre. Det der, det er f af x. Og det hernede, det er f af minus x. Så for en ulige funktion, der gælder der altså, at f af x er lige med minus f af minus x. Sådan der. Det ser hyggeligt ud. Ja, det er dejligt. Og så tager vi en lige hernede. En lige funktion. Jeg kan få en lige funktion. Okay, jeg stiller mig lige foran den, så jeg kan se, hvad jeg laver. Vi kan komme med i vores Bluetooth-video. Du kommer på arbejde i aften. Sådan. Nu tror jeg, den er nogen, der nu kunne. Så gør jeg sådan her i stedet for. Nu er jeg nemlig snede. Tada. Det her, det er min x. Og det herude, det er min minus x. Det var snede, det. Så her har vi f af x, og her har vi f af minus x, så det er ret tydeligt, at for en lige funktion, der gælder der, at f af x er lige med f af minus x. Sådan der. Yes. Okay. Godt. Det var det første. Nå. Så skal vi til det her Fourier-analyse. Hvad er det, det går ud på? Jo, det er faktisk lidt ligesom i Laplace, da vi snakkede om det. At vi har et domæne, hvor vi har vores funktioner i, f af x. Og de her funktioner, de skal være periodiske. Det vil sige, at de skal gentage sig selv, ligesom sinus og cosinus gør. At det har en eller anden periode, og så kommer signalet igen.
i princippet i en uendelighed. Og så er påstanden, at sådan nogle funktioner, de kan føreanalyseres. Og så kan man få dem lavet om til i princippet nogle sinusser og kosinusser, som alle sammen har forskellige amplitude og forskellig frekvens. Og så får man i princippet det, der hedder et frekvensspektrum. Kan I huske, at vi snakkede om plads, så snakkede vi også om, at vi gik fra et tidsdomæne over til et frekvensdomæne. Altså sådan, selvom det er den samme kurve, det er allerede? Ja. Okay. Ja. Så det vi egentlig får er, at hvis vi lige prøver at tegne, hvordan det ville se ud, så kunne vi have en eller anden funktion, og lad os bare lade det være vores... Vi laver det, vi har tænkt os at kigge på lidt. Lad os sige, at vi havde sådan en funktion, som var sådan et firkantsignal. Det, jeg havde lavet der før, oppe i matkade, ikke? Det kunne se sådan her ud. Sådan der. Det er nu min f af x. Når jeg så laver Fourier-analys, det kommer her. Så det, der sker, det er, at jeg får det over i et diagram i princippet, hvor jeg har frekvens ud af x-aksen, altså hvad for en frekvens svinger min sinus eller kosinus med, og så får jeg en amplitude. Hvad er amplituden på den pågældende sinus eller kosinus med den frekvens, jeg nu har fat i? Hvor stor bliver det? Og så vil være det sådan nogle søjler her. Det her det er måske grundtonen. Det var den første, jeg tegnede. Så den med tredje orden, den var ikke helt så stor. Den så sådan der ud. Femte, den er måske sådan der. Syvende er måske sådan der. Niende er sådan der. Nogle signaler kunne måske så have det sådan, at der pludselig dukkede noget op her længere henne, der var højere. Men i princippet får jeg lavet mit tidssignal, min fx, om til noget, hvor at jeg bare har nogle frekvenser og nogle amplituder af noget sinus og noget kosinus. Okay. Godt. Spørgsmålet er, hvordan ser det her så ud? Jo, det ser sådan her ud. At hvis jeg har min f af x, så vil den kunne skrives som først en konstant, som vi kalder a0. Det svarer i princippet til middelværdien af funktionen. Lige nu, alle dem, jeg har tegnet, de har alle sammen en middelværdi, der er 0. Men I kan godt forestille jer, at jeg kunne tage både min sinus og min kosinus og den her, og så kunne jeg parallelt forskyde dem op og ned af y-aksen, ikke også? Så ville det i princippet blive det her periodiske signal plus en konstant, som ville være der, hvor middelværdien var, ikke den? Den svinger rundt om ligevægtstilstanden. Og det er egentlig bare den her. Så det her, det er bare middelværdien. Så jeg skulle gerne vise lige om lidt, at når vi skriver formlen for den her op, så får vi bare formlen for, hvordan finder man middelværdien af etalat som værende formel for den her. Og så vil det være plus en sum, og det skriver vi jo sådan der, fra i princippet n lige med 1 og op til uendelig, af en hel masse led, som består af nogle amplituder, an gange noget kosinus, og herinde i, der står der så 2 pi n over store t gange x, og så plus nogle andre led, som vi kalder bn, gange sinus til 2 pi n over store t gange x. Sådan der. Og det her, det er sådan en stor parentes. Sådan. Så det her, det er egentlig det, der er min påstand. Og det, jeg forsøgte at vise med den graf, jeg lavede før, hvor at de der sinuser, jeg startede med, dem lagde jeg alle sammen sammen, og så endte jeg i princippet, så jeg startede herovre lige før, ikke? Så der lavede jeg den her, som jeg kaldte en værtsbue. Så jeg havde bestemt alle dem herovre først. Hvad er de for nogen? Og så lagde jeg dem sammen, en for en. Jeg tog først den der, det var den første sinus, der var, ikke? Så lagde jeg den der til, så kom jeg lidt tættere på noget, der var firkantet, så lagde jeg den der til, så kom jeg endnu tættere på, så lagde jeg en hel masse til, og så fik jeg den der, der lå meget tæt rundt om firkanten, ikke? Så det er det, når jeg laver en værtsfølge, jeg lægger dem alle sammen sammen. Ja, så det der står her, det er altså, at et givet periodisk signal, det kan skrives som en middelværdi, og så plus en sum af nogle led, som er består af henholdsvis noget kosinus og noget sinus. Så var der det her med de lige og de ulige funktioner. Den her, jeg har lige her, den er ulige, fordi f af x er lige med minus f af minus x. Så det er en ulige funktion. Og det er forhåbentlig sådan rimelig tydeligt for jer, at hvis jeg skal lave sådan et signal her, der er ulige, så vil det aldrig give nogen mening at lægge noget kosinus til. Fordi så får jeg jo smidt et eller andet på herover, som ikke skal være der.
Så hvis jeg har et signal, der udelukkende er ulige, jeg kunne bare tage den her, så kunne jeg forskyde den en lille bitte smule. Det tror jeg lige, jeg gør, bare for at I kan se det for jer. Jeg flytter lige XY koordinatsystemet. Signalet er i princippet stadigvæk det samme, men hvis nu at jeg lagde mit koordinatsystem der, så ville det ikke længere være hverken en lige eller en ulige funktion. Fordi den opfylder ikke, at f af x er lige med minus f af x. Fordi hvis jeg stiller mig lige her ser den i princippet lige ud, men hvis jeg går herhen, så er den ikke lige længere, for så er den pludselig hoppet derned, ikke? Okay, inden vi nu kaster os ud i at vise, hvad a og b og a0 er, så skal vi lige huske hinanden om to ting. Om integraler. Fordi så er nogen dukker op lige om lidt. Den ene, det er indskudssætningen, vi har vist for ikke så længe tid. Sådan der. Og den siger jo, at integralet fra a til b af f af x dx er lige med integralet fra a, og så kan vi skyde punkt c ind, af f af x dx plus integralet fra c til b af f af x dx. Og grunden til, at vi har brug for den her, det er, at det har jeg faktisk ikke sagt noget tidspunkt før, at for at man kan lave Fourier-analyse, så kræves det egentlig bare, at funktionen den er kontinuer i intervaller. Og differentiabel i intervaller. Så den må godt have sådan punkter ligesom den her, hvor den er helt stejl. I princippet så kan vi jo ikke differentiere den her i x lige 0. Fordi der er den ikke veldefineret. Men bare det er sådan, at grænseværdien, når man kommer fra den ene side veldefineret, det er den grænseværdien her. Den vil være 0 for f-mærke. Den har en veldefineret hældning der. Og grænseværdien heroppe, den er også veldefineret. Men den må altså gerne have spring i enkelte punkter. Og grunden til, at den godt må det er, at lige om lidt, når jeg skal til at regne, så vil der dukke nogle integraler op. Og så kan jeg simpelthen dele integralerne op og sige, jamen det er herude fra, det vil jeg heller ikke sætte på, det gør vi lige, det herude, det var minus pi, og det her det er 0, og det her det er pi. Så kan jeg dele det her integral fra minus pi til pi op i integralet fra minus pi til 0, og så bagefter fra 0 til pi. Og i hver af de her to intervaller omkring det her punkt her, hvor den ikke er differentiabel, der er de begge to veldefinerede, der kan udføre integraler. Så længe at det bare er i enkelte punkter, så kan vi altså bruge indskudssætningen til at dele de her integraler op, vi skal lave det med. Den ene ting, og den anden, det er, at den har vi faktisk også vist, at hvis vi tager integralet af noget, der ligger, nej, den har vi måske ikke vist. Hvis vi tager integralet af noget, der ligger under, hvis vi tager herfra, fra a til b, og vores funktion her, den lige hedder f af x, så vil det der ligger dernede, det vil være negativt. Så arealer, der ligger under x-aksen, det er simpelthen bare negative arealer. Vi kunne som eksempel prøve at tage, hvis vi kiggede på, vi tager herfra, hvis vi tager en cosinus, den ser sådan her ud. Den er 1 i 0, så er den 0 ude i pi halve, så det her må være pi halve. Sådan der, og så her er den blevet minus 1 i pi. Hvis nu jeg først beregner arealet fra 0 til pi halve af cosinus, så skulle det gerne give noget positivt, og så vil jeg bagefter vise, at hvis jeg beregner arealet fra pi halve til pi, så giver det noget negativt og lige så stort. Så det er egentlig bare postulatet. Så det prøver vi lige at gøre. Så vi siger integralet fra 0 til pi halve af cosinus x dx er lige med. Og så skal vi have stamfunktionen til cosinus, og det er, nogen der husker? Nej, det er der var begge dele. Det er sinus, ikke? Ja. Ellers skal vi se lige om lidt. Sådan der fra 0 til pi halve, og så er det altså sinus til, sinus til pi halve minus sinus til 0, og sinus til pi halve, det er jo 1 minus 0, det er 1. Så det var fint, det var positivt. Så det vil sige, at det der areal der, det er lige med 1.
Så prøver jeg at tage fra pi halve til pi af cosinus til x dx. Og så kan vi godt gennemskue, at det bliver præcis den samme. Ikke? Og nu skal jeg så tage sinus til den øverste, altså sinus til pi minus sinus til pi halve. Og sinus til pi, det er derovre, den er 0. Minus sinus til pi halve, det var 1, så det giver altså minus 1. Så arealet af den der er minus 1. Okay? Så arealer, der ligger over x-aksen er positiv, og arealer, der ligger under x-aksen, de er negative, når vi tager den til bøjlerne. Okay. Jeg skriver lige formen igen for førende lys. Så f af x var lige med a0 plus summa n til uendelig n kosmos til 2 pi n over store x hver gang. Nej, jeg sidder bare forbi, at jeg er når man står en tæller. Det er sådan totalt skrækkeligt. Gange n divideret med store t gange x. Sådan der, og i stor kontakt. Yes. Det der, det var udtrykket. Store t, det er periodetiden, og n her, det er så det nummer, vi er kommet til af overtoner i princippet. Ikke? Og n, det indgår så i de her cosinusser, og de er jo så med til at bestemme frekvensen. Det er det, der står her. Godt. Så skal vi finde ud af, hvad er henholdsvis a0, an og bn. Fordi dem skal vi jo kunne bestemme. Lukas? Nå, du synes, at det er svært. Du strækker mig. Okay. A0, den er simpelthen 1 over store t, altså 1 over periodetiden. Det vil sige, at vi finder nu hele arealet under hele kurven, så dividerer vi med store t, så får vi middelværdien. Gange integralet fra, og det kan man sådan vælge lidt, om man vil integrere fra 0 og til store t, eller fra minus til halve til halve. Det er alt sammen over store t, ikke? Så hvor man lægger den der periode henne, det kan man selv vælge. Jeg vælger nu at gøre det fra minus til halve til halve. Men det er altså integralet over en periode, jeg tager, ikke? A f af x, dx. Sådan der. Det der, det er simpelthen middelværdi. Så kommer de andre. A, det er 2 over store t gange også integralet fra minus til halve til halve. Og så er f af x gange cosinus til 2 pi n over store t gange x dx. Interessant nok, præcis det samme, som der står deroppe. Så det der led, det indgår altså også nede i selve bestemmelsen af konstanten. Det kan se lidt spøjst ud, men det gør det så. Og bn, den hedder så 2 over store t gange integralet af fra til halve, eller fra minus til halve, nu skal jeg sige det rigtigt, fra minus til halve til halve af f af x gange sinus til 2 pi n store t gange x dx. Sådan der. Det er formlerne. Hvis nu man skal skrive SRP i det her, så vil det være helt oplagt, at noget af det første, man skal, det er at bevise de her sætninger. Nej? Vi skal simpelthen bevise, at an vil give lige med det her, og bn vil give lige med det her, hvis vores f af x skal kunne skrive sådan her. Jeg vil ikke gøre det nu, men så vil jeg lige sige noget om kompleks Fourieranalyse, som er det, man gør i virkeligheden. Jeg kan godt lige kort sige, hvorfor at man gør det. Hvis nu, eller det jeg vil gøre nu, er, at nu vil jeg tage min firkant fra før, og så vil vi simpelthen regne nogle a'er og b'er ud, så vi får en fornemmelse af, hvordan alt det her det virker. Så skal jeg jo hver eneste gang, for hver eneste frekvens, for hver eneste n, så skal jeg regne to størrelser ud, nemlig både en a'n og en b'n. Hvis jeg laver det her til kompleks Fourieranalyse i stedet for, så skal jeg bare regne en størrelse ud, nemlig et komplekst tal c. Så halverer jeg simpelthen antallet af beregninger. Så når man laver Fourieranalyse sådan i praksis og på sin computer, så laver man faktisk kompleks Fourieranalyse lige med det samme. Fordi at der er kun halvt så mange beregninger involveret, så får man det hele fra jer. Men nu vil vi simpelthen prøve at gøre det for vores firkantsignal, så vi kan se, hvordan kommer det til at se ud. Så nu tager vi den firkant, jeg havde gangen før. Den så sådan her ud. Den startede ude i minus pi, og så gik den ud til pi.
Og den var minus 5 hernede. Sådan der. Og så gik den herhen til. Og så var den plus 5 heroppe. Og så gentager den så i princippet sig selv. Sådan i en uendelighed i begge retninger. Ikke? Men det vi egentlig bare skal koncentrere os om, det er en enkelt periode. Altså sådan et stykke her. Og den her tid her, den er så store t. Og vi kan se, at store t i det her tilfælde, fordi den går fra minus pi til pi, den er 2 pi. Så perioden for det her signal, jeg har gang i her, det er 2 pi. Ikke? Nu vil jeg så kaste mig ud i at bestemme, hvad er 0, hvad er n og hvad er bn. Til at starte med, så kan vi jo hurtigt kigge på den og sige, at 0, det skulle jeg forestille at være middelværdien. Så hvad forventer vi, at 0 bliver? Middelværdien er det der signal der. Ja, Sebastian? 0. Det må være 0, ikke? Fordi der ligger lige meget under, det er det, der ligger her, og lige meget over. Og det integral, vi kiggede på før, der var det jo netop sådan, at det, der ligger under, det var negativt, og det, der ligger over, det er positivt. Men lad os bare skrive det op. Der kommer altså til at stå, at a0 bliver lige med 1 over store t, store t, det var 2 pi, gange integralet fra minus til halve, det bliver så minus pi hele tiden, op til t halve, det er pi, ikke? Så jeg skal altså hele tiden gå fra minus pi til pi i det her tilfælde, jeg har lavet her, fordi jeg valgte fra minus pi halve. Jeg kunne også have valgt, det kan vi lige se, at det ville give det samme. Hvis nu jeg i stedet for havde gået fra 0 og til store t i mit integral, så ville jeg bare have fået fat i den der i stedet for. Ikke? Så om jeg kigger på det der, eller jeg kigger på det der, det er fuldstændig ligegyldigt. Det giver det samme. Godt. Så vi skal integrere fra minus pi til pi af f af x. Det er x. Sådan der. Og nu er det så, at jeg får brug for mit trick. Det var mit andet integral, jeg viste, det med indskudsætningen. At nu vil jeg dele det op, sådan jeg laver det fra minus pi til 0, og så fra 0 til pi. Yes. Så det her, det giver altså 1 over 2 pi, det sætter vi uden for en parentes, og så herinde, så sætter vi så integralet fra minus pi til 0 af f af x, dx, plus integralet fra 0 til pi af f af x, dx. Sådan der. Og det kan vi så regne ud af 1 over 2 pi. Nu skal vi så bare sætte ind. Den første her, integralet fra minus pi til 0, og så skal vi spørge os selv, hvad hedder f af x i det her interval? Jo, den hedder jo bare f af x lige minus 5. Så har der bare minus 5, det er x. Og så plus integralet fra 0 til pi, og hvad hedder den herhen? Jo, der hedder den plus 5, det er x. Sådan det. Så det er egentlig rimelig simpelt, ikke? Så nu skal jeg bare finde stamfunktionen til henholdsvis minus 5 og plus 5. Så det må være 1 over 2 pi. Gange, og stamfunktionen til minus 5, det er jo minus 5x, fordi når jeg differentierer minus 5x fra minus 5, fra minus pi til 0, og så plus, og en stamfunktion til 5, det er 5x, fordi når jeg differentierer 5x, så får jeg 5, fra 0 og til pi, sådan der, og det giver så alt i alt 1 over 2pi. Og nu skal vi så sætte ind, du har tungen i munden. Først minus pi 1. Nej, først den øverste ind. Nu skal jeg holde tungen i munden. Så først 0 ind. Så det giver minus 5 gange 0, det er 0. Og så skal vi sige minus. Og så skal vi sætte den her ind. Det giver minus 5 gange minus pi. Det er plus 5 pi. Så det her, når jeg sætter ind, bliver plus 5 pi. Og så her giver det altså minus 5 pi. Fordi det var den øverste minus nederst, ikke? Og den nederste i sig selv var positiv. Er du med på det? Ja. Og så skal vi sige plus den anden herhenne. Der skal vi så tage først den øverste, og den øverste, det er bare 5 pi. Sådan der, og så skal vi sige minus den nederste. Det er minus 5 gange 0, det er 0. Det er sådan der. Her står der minus 5 pi plus 5 pi, det er 0. Divideret med 2 pi, det er 0. Så puha. Det var, som vi havde forventet, middelværdien er rent faktisk 0. Så det er da sådan et første tegn på, vi har ikke bevist noget som helst, men dog et første tegn på, at det passer meget godt, ikke? Godt, så vil vi finde an. Sådan der. Og det vi vil gøre er, at vi vil... det tror jeg. Lad os... vi er lige lidt dogne. Eller skal vi finde den første, bare for at vise den er 0? Skal vi sige, at vi er rimelig overbevist om, at fordi at det her det er en ulige funktion, så vil alle kosinusledene, de vil være 0. Og nu tager vi bare og viser den ene, bare for at se, at det passer faktisk.
Og hvis det passer for endelig en, så satser vi på, så er det nok også rigtigt for alle de andre, så kan vi nok se det. Så vi gør det for endelig en og vise den 0, ikke? Det gør vi. Så vi ser, nu vil vi finde ud af, hvad er A, E. Godt. Så skal vi have gang med det her år. Den skal altså være 2 over vores t, og t det var 2 pi. Så 2 over 2 pi. Gange intervallet fra minus pi til pi af vores f af x. Og så gange, og nu skal der så stå cosinus til 2 pi. Vores n, den var 1, så der står i princippet gange 1 der, divideret med vores 2 pi. Og så gange x. Det er x. Og selvom det måske ser lidt langhåret ud herover, så bliver det faktisk rimelig simpelt hele tiden, når man sætter ind, fordi at de der 2 pi går op med de her 2 pi, jeg har her. Og det vil altid komme til at blive sådan rimelig pænt. Så det gør vi så lige her. Så står der, at det er 1 over pi gange, og nu deler jeg den op ligesom før, og så sætter jeg ind med det samme, så nu gør vi det hele i et hug. Ikke? Så det giver integralet fra minus pi til 0 af f af x, den var minus 5, gange cosinus, og hvis jeg reducerer alt det her inden, så bliver det jo bare 1, så det er faktisk bare en cosinus x. Det var rimelig simpelt. Det er x, ikke? Og så plus integralet fra 0 til pi, og så er det de plus 5, gange cosinus til x. Det er x. Sådan der. Så giver det altså 1 over pi. En stamfunktion til cosinus, det fandt vi ud af lige før, det var sinus. Og så skal vi bare gange med minus 5, så her står altså her. Minus 5 gange sinus til x fra minus pi til 0. Og så må det blive plus 5 gange sinus x fra, skal jeg huske en parentes der, fra 0 til pi, ikke? Og så en stor parentes. Så giver det alt i alt 1 over pi gange. Nu skal vi først sætte 0 ind. Sinus til 0, det er 0. Gange minus 5, det er 0. Er I enig? Ja, så der står først 0. Så skal vi sætte minus pi ind. Minus pi, det er derovre. Der er sinus 0. Er I enig? Hvis I tænker på enhedscirklen, hvis vi går minus pi baglæns, så er vi over i minus 180 grader, ikke? Der er sinus 0. Så det giver også 0, og minus 5 gange 0, det er 0. Så 0 minus 0. Og så kommer det hurtigt igen her, ikke? Sinus til pi og sinus til 0, det er alt sammen 0, så her står der også plus 0 minus 0. Alt sammen 0. Okay? Så det kan jeg 0. Alle aderne. Og der vil ske præcis det samme, hvis det er 3 og 5 og 7 og så videre, fordi at det hele tiden bliver hele perioder. Vi bare presser sammen af de der sinuser, så den vil altid ende med, at alle de her led her, de giver 0, når det er en mulig funktion. Så vi er nu blevet enige om, at alle a'erne, de er 0, fordi at det er en ulig funktion. Nu vil vi vise, hvad b'erne bliver. Så starter vi simpelthen med b1, og så ser vi, hvad der sker, når vi går derudad. Helt fra da vi startede af, så kan vi måske huske tilbage på, at alle de lige ender, de kan 0, for der skete ikke noget med kurven, når jeg satte n til at være et lige tal. Så lad os først lave B1, og så B2, og se om B2 giver 0, og så måske B3. Og så kan vi måske se et eller andet mønster i, hvad der sker. Okay, vi starter med B1. Den bliver lige med. 2 over 2 pi. Fordi at perioden den var 2t. Integralet fra minus pi til pi er f af x gange sinus. Og her når B er 1, så sker der præcis det, der skete før. Med cosinus er der nu står 2 pi gange 1 divideret med 2 pi gange x. Det er x. Sådan der, ikke? Så sætter vi ind, så siger vi, det her det giver altså 1 over pi gange integralet fra minus pi til pi af f af x gange sinus til x. Det er x. Sådan der. F af x igen, den består af 2 halvdele, fordi den har sådan et sted der, hvor at den ikke er differentiabel, så nu bruger vi indskudsætningen, så får vi 1 over pi gange integralet fra minus pi til 0, og det er det første interval, der var den minus 5, sinus til x, dx, plus integralet fra 0 til pi, og i det næste interval derhenne, der var den plus 5 gange sinus til x,
det er x. Sådan der. Så skal vi få noget stamfunktion til sinus, og stamfunktion til sinus, det må så være minus cosinus, fordi stamfunktion til cosinus, det var sinus. Et eller andet sted skal være et minus, det her. Så det betyder, at det her, det giver 1 over pi, og så giver det minus cosinus gange minus 5, det giver plus 5, så 5 cosinus til x må den første her blive fra minus pi, det kunne man ikke se. Fra minus pi, sådan der, til 0. Og så plus herhenne, den må så give minus 5 cosinus til x fra 0 op til pi. Sådan der. Yes. Og jeg tror lige, det har jeg tegnet. Vi har en fantastisk enhedscirkel heroppe. Det var helt vildt. Den har snedet sig ind, sådan der. Den er god at have, når man skal lave noget med cosinus og sinus. Vi skal først tage 1 over pi gange. Start med den øverste, cosinus til 0. Det her, den er 1. Så først så giver det 5. Den gange 1, det er 5. Så skal vi tage minus, cosinus til minus pi. Minus pi, det er herovre, cosinus minus 1. Når vi er herovre, cosinus det er afstanden på x-aksen. Så det er cosinus minus 1. Det skal gange med 5, det giver altså minus 5. Så nu står der minus minus 5. Det er plus 5. Enig? Sådan der. Så siger vi plus. Så skal vi have cosinus til pi. Cosinus til pi, det er derovre. Det er minus 1. Gange minus 5. Det er plus 5. Så plus 5. Og så skal vi have minus cosinus til 0. Cosinus til 0, det er 1. Gange minus 5. Så det er minus minus 5. Det er plus 5. Så alt i alt, så giver det her altså 4 gange 5 over pi. Okay? Det var simpelthen størrelsen på vores B1. Og grunden til, at jeg lige skrev den sådan her, var, at nu denne her, hvis nu den ikke havde heddet 5, men havde heddet C, eller en eller anden konstant, så er jeg faktisk lige ved, at jeg er ved at lave sådan en helt generel formel for en firkantfunktion, hvad de her de kommer til at hedde, fordi lige om lidt, så dukker der sikkert noget med enderne op, ikke? Så derfor så må jeg lige stå for sig selv, fordi at 5, det er den her maksimale værdi, jeg har på min firkantkurve, ikke? Så det var B1. Godt. Vi vil finde B2. Så vi tager fat i formen igen nu, og der skal ske præcis det samme. Det eneste, der skal ske, er, at nu skal der stå 2 der i stedet for 1. Det må betyde, at det her, det bliver til 2 over 2 pi gange integralet fra minus pi til pi af f af x gange sinus til 2 pi gange 2 over 2 pi gange x. Det er x. Og husk at skrive det x alle de andre gange. Ja, det er smart. Okay, det giver 1 over pi gange, og nu laver vi lige hele smørt igen her, fra minus pi til, hvor jeg ikke skrevet med det interval, så, til 0 af, igen, i venstre side hedder det minus 5. Nu bliver det så sinus til 2 pi går ud med 2 pi, så nu bliver det bare 2 x tilbage. Sådan der, det er x plus integralet fra 0 til pi, og nu er vi herhen, der er den plus 5 gange sinus til 2x dx. Tak. Sådan der. Godt. Vi vil finde stamfunktion til det her. Så vi skriver 1 over pi. Sinus, stamfunktion til sinus, det er minus cosinus. Så der bliver i hvert fald et minus, som går ud med det der minus. Så ligesom før, da vi lavede a1, så bliver det i hvert fald noget med 5 gange cosinus til 2x. Så kommer så problemet med, at det her det er en sammensat funktion. Så hvis jeg i princippet skal spørge mig selv om, hvad jeg får, når jeg differentierer den her. Hvis jeg så skal differentiere den her, så får jeg jo cosinus differentieret, det giver sinus. Men så skal jeg gange med den inderste differentieret også, det er jo 2. Så det vil sige, at jeg får et total heroppe, der ikke var her. Det må betyde, at der skal være en halv ekstra på hernede.
Sådan er en stamfunktion til sinus til 2x, det er faktisk minus en halv cosinus 2x. Er med på det? Giver det mening? Fordi hvis jeg differentierer minus en halv cosinus 2x, så får jeg sinus til 2x. Men cosinus differentieret er minus. Jamen, jeg havde også et minus herude. Ja. Så jeg må skulle dividere med 2. Nej. Så den ser sådan der ud. Og så får vi plus. Og det samme sker så herover, så får vi sinus. Det giver minus cosinus, så nu får vi minus 5 halve cosinus til 2x. Og jeg glemte lige dem her fra minus pi til 0, fra 0 til pi. Sådan. Er I enig? Yes. Så sætter vi ind. 1 over pi. Og så skal vi bruge vores enhedscirkel igen. Nu skal vi starte med 0. 2 gange 0, det er 0. Cosinus til 0, det er 1. Altså 5 halve gange 1. Så det første, det må give 5 halve. Så får vi minus 2 pi. Nu skal vi sige minus 0. Og så skal vi sige minus pi gange 2, det er minus 2 pi. Minus 2 pi, det er derovre igen. Så det giver altså 1 gange 5 halve. Så det giver 5 halve. Så der bliver 5 halve minus 5 halve. Plus den her over, der sker selvfølgelig det samme. Først så sætter vi pi ind. 2 pi. Det her over, det giver 1 gange minus 5 halve. Så det bliver plus minus 5 halve. Og så bliver det minus. 2 gange 0, det er 0. Cosinus til 0, det er 1 gange minus 5 halve. Så det giver minus minus, det giver altså plus 5 halve. 5 halve minus 5 halve minus 5 halve plus 5 halve, det er 0. Så den kan faktisk 0. Og det her, det vil ske. Der er minus der, og plus der, og der er plus der, og minus der. Nej? Så de går alle sammen ud med hinanden. Og det her, det vil ske for alle de lige, at det hele tiden bliver sådan, at jeg går et helt gang rundt hver gang, så jeg ender herovre med begge to, så det hele tiden bliver cosinus til en hele tiden, ikke? Og så bliver de hele tiden lige store, de to, vi skal lægge til at trække fra. Så derfor så vil alle lige B'ere, de vil faktisk også blive 0. Så der er faktisk rigtig, rigtig mange af de her konstanter her, der er 0. De eneste, der ikke er det, er alle de ulige B'er. Kan I se det? Mm. Godt. Okay. Sidste. Vi vil beregne B3. Og den er så lige med 2 over 2 pi. Nu bliver snart trivielt, ikke? Integralet fra minus pi til pi af f af x gange sinus til, og nu kommer der så til at stå 2 pi gange 3 over 2 pi gange x. Det er x, ikke? Det vil sige, det er lige med 1 over pi gange integralet fra minus pi til pi af minus 5 gange sinus til, og alt i alt bliver det herinde nu bare 3x. Dx plus integralet, hvorfor var det der ikke 0? Sådan der. Fra 0 til pi af 5 sinus 3x. Det er x, ikke? Og så giver det 1 over pi. Stamfunktion til sinus til 3x, det må så være minus en tredjedel cosinus 3x. Enig? Mm. Minus går ud med den der, så der står altså i alt 5 tredjedel cosinus 3x. Sådan der. Åh, oh, jeg skulle have sådan en fætter der med minus pi til 0 plus. Og herover igen minus, og så bliver det minus 5 tredjedel cosinus til 3x fra 0 og til pi. Sådan der. Og så skal vi tage regnen. Så 1 over pi. Nu skulle du gerne give noget, der ikke giver 0, ikke? Nu skal vi starte med den øverste, det er 0. Så det er altså cosinus 3 gange 0. Cosinus til 0. Det her, det er 1. Så det giver altså 5 tredjedel. Det var den første. Så skal vi sige minus. Nu skal vi så have cosinus til minus 3 pi. 1 pi, 2 pi, 3 pi. Det er derovre. Det er minus 1. Så det er altså minus 5 tredjedel. Og der står i forvejen minus, så det giver minus minus, det giver plus.
som tredjedel. Plus, nu skal vi have den næste, så skal vi have pi først. Det giver 3 pi. 1 pi, 2 pi, 3 pi. Det giver minus 1. Minus 1 gange minus 5 tredjedel. Magic, magic. Plus 5 tredjedel. Sådan der. Og så 0, 1, 3 gange 0, det er 0. Og her skal der stå et minus, fordi vi skal trække ned fra cosinus til 0, det er 1. Minus 5 tredjedel, minus minus 5 tredjedel, det er plus 5 tredjedel. Og hvis I kan huske vores B1, da vi lavede den, så var der jo netop også 5 gange. Der var 4 femtaller, 5 plus 5 plus 5. Nu er der bare tredjedel hernede. Så alt i alt, så bliver det her 4 gange 5 divideret med 3 gange pi. Og et frækt gæt kunne jo være, det der, det er vores ende. Herover ved B1, der kunne der stå 1 der. Så et frækt gæt ud for det her kunne være, at vores BN, den nok hedder 4 gange 5 divideret med n gange pi.